Jeg fik lige langemanden der. Så han var åbenbart en blokvogn. Men han fylder ikke mere end en almindelig lastbil, så jeg kan slet ikke forstå, hvorfor den skal køre rundt med sådan noget. Det skal han nok. Den er nok bare... Han kan nok ikke køre mere end 60 km i timen. Godmorgen. Mit navn er Brian, og du er landet på Den Danske Brumbas. Min kanal. Velkommen til. Det er Freitag. Freitag er dittes tak, mundtak og andres tak. Tak, tak. Godmorgen. Fredagshumøret er højt. Jeg er mega træt. Og hvorfor er jeg det? Jo, det skal jeg fortælle dig. Jeg skulle lige have slået græsset i går, for jeg har fået lov til at låne naboens trailer. Og naboens trailer er blevet fyldt med græs fra min have af. Jeg fik fjernet hegnen, der skiller Kirstens haveområde ad. Så nu har hun faktisk hele haven igen. Det er faktisk lidt vildt at sådan lige kigge ind og så sige, hold op, der er meget have til lidt bedre brug. Og der er faktisk, hun kan blive væk i en. Men nu kan hun ikke blive væk i en, som i den jungle. Og det er sådan lidt, yay, over. Fordi at hun skal jo ikke, altså, er du klar over en trailer med græs? Og jeg har kun klippet den én gang. Jeg har taget den på det højeste trin, jeg kunne trække min græsslåmaskine op på, og så kæmpede den sig igennem. Jeg tog en halv. Du har en hel motorbøre. Nej, det er det ikke, Brian. Hvad hedder den? Den hedder en... Du har sådan en hel græslåmaskine. Det er det. Tak, det er den her græslåmaskine. Og så tager jeg det, halv størrelse af den, så det vil sige, der hvor motoren den sidder, så det deles. Og så, det er alt, hvad jeg tager. Jeg kunne ikke tage mere. Fordi så siger den... Og så lagde den faktisk bare det ned og slyngte det rundt og gjorde det fladt. Det kunne jeg ikke bruge til noget. Og så tænker jeg så i dag, hvis vejret det forbliver godt, eller bare sådan her, og så der lige kommer lidt varme, så er vi rigtig godt med, fordi... Så det der eventuelt er fugtigt af det græs, jeg har derhjemme nu, det bliver tørt. Og når det så bliver tørt, så har jeg jo lige præcis derved muligheden for at klippe det. Yeah. Så det der er sådan cirka så langt derhjemme nu, det skal gerne ned i sådan cirka sådan der. Men jeg har så lagt mærke til, uanset... Det var så det, noget, jeg snakkede om før. Min græsplæne er så forbistret ujævn. Det halve kunne være nok, men det tager sig nedover. Og man bliver sådan lidt... Tossig i bær en gang. Jeg gider ikke, den lugter af tis. Hvorfor kører du rundt med blinklys på? Hvad har du på? Er du en blokvogn? Jeg fik lige langemanden der. Så han var åbenbart en blokvogn. Men han fylder ikke mere end en almindelig lastbil, så jeg kan slet ikke forstå, hvorfor den skal køre rundt med sådan noget. Det skal han nok. Den er nok bare... Han kan nok ikke køre mere end 60 km i timen. Jeg kunne da vælge at ignorere det, i stedet for at sende en langemand. Men det er fredag, så jeg tager det pænt. Hurra for det. Mennesker. Ja... Vi har alle sammen hver vores måde at være på, og især i morgentimerne. Det er bare rart, når vi lige er så mærkelige, er så sure, er så meget irriterede. Hej, hvor er dig, lille pige. Og det er også en lille pige. Ah, men det er utroligt, alle de små piger. Alle piger er bare små, på nær de høje. Ej, det vil fandme være mærkeligt, hvis de også var små, hva' Brian? Det vil det faktisk. Nå, det er fredag. Der er fest forude i morgen. Jeg har købt ind til tømmermænd på søndag. Oh my god, skal jeg have tømmermænd på søndag? Ja, det skal jeg. Saps, husk mig godt, når jeg tager et basker. Jeg har købt 2 flasker uler. Jeg har 24 Bacardi Strawberry Breeze Sweet til at stå og vente på mig. Og så må man jo se, hvad der ellers er på det bord, der skal inhaleres. For næ, skal jeg skide dit satan. Ja, men det skal ikke overleve en sæson mere, det kan jeg godt sige dig. Nå, jeg vil købe ud og hente mine skolebørn, så jeg får dagen til at starte. Start dagen med det, og så ses vi senere. Og vi skal over på værkstedet, der har skiftet bagdækker. Så når vi har kørt pensionister i efterskoleturen. Gud for helvede, pensionister. Det minder mig om Überfyrsten. Han skal være klar over, at jeg har noget kørsel derefter. Ah, goddammit. Jamen, det må jeg lige tage med ham senere. Nej, så har jeg glemt det. Åh, bugger. De regner med, at jeg kan tage en med fra Haverslev. Og så en fra E-parken, eller E-bakken, over til... Det skal jeg lige have sagt til ham. Det skal jeg sgu lige have sagt til ham. Nå, vi snakkes ved. God dag, god morgen. Hej, Pia. Vi ses senere. Er det ikke sådan en plads i? Jo, det er så. Spørgsmålet om, vi skal lave det fuldstændig om, når vi kommer på den anden side af sommerferien. Om jeg skal sidde og mingle lidt med nogle ting, jeg sagde i sommerferien. Så jeg hovedet ikke kan genkende vloggen, når I kommer tilbage, eller jeg kommer tilbage, eller vi kommer tilbage. Vi alle sammen er tilbage. Woohoo! Tilbage! Kender det,
du har en samtale med en person, og den her person her, der er i sådan rimelig okay. Den der buff der, den skal lige slappe lidt af med det der løben på gangen der. Buffen løb på gangene, så er det, folkens. Jeg bryder mig ikke om. Hvorfor har jeg en stol, der knirker nu? Hold op med det! Lortestol. Jeg har sat mine skolebørn op, og jeg har sat mine skolebørn af. Og jeg er nu på vej ud efter en pensionist, der går det ud fra, med mine pensionister, de er gået bort. 1, 2, 3. Det er så fint. Ligesom det skal være. Men du sidder og har den her samtale med en person, som kender sådan okay, du har set ham igennem. Det er lidt ligesom en arbejdskollega. Du ved noget om ham, men du ved ikke alt om ham. Okay? Sådan lidt det samme. Så har den her person, eller den her samtale med en person, der siger, du skulle have været inde og se min vlog, så vidste du, hvad en buff det var. Jeg vidste ikke, hvad en buff det var. Og så siger han, buff. Nej, en buff. En buff. Ved du, hvad en buff er? Nej. Så hvis du nu har set min vlog, så har du vidst det. Så har du vidst, hvad en buff det er. Jamen, det, jeg har bare ikke tiden til det, Brian. Jeg har for mange børn. Og så sidder vi så, og så snakker vi så videre. Da jeg så ligesom har sat barnen der, er kørt videre, er kommet væk fra situationen og stedet, så har jeg den her samtale med mig selv ind i hovedet, som fortsætter på den samtale, vi har haft. Og den her samtale her, den siger så, jo, men det skulle du nok have tænkt over, før du stikker jeg over 1000 i hen. Og så var jeg flad og grib, fordi det var det, jeg skulle have sagt på det givet tidspunkt. Hvor han sidder og siger, jo, men jeg har ikke tiden. Jeg har for mange børn. Ja, det skulle du have tænkt over, inden du stak. Det er jo 1000 stak. Du skulle have stået... Ah, tisse. Bop, bip, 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 bop, bop. Inden du stak tingest ni. Jeg synes selv, det var bare skægt. Jeg ved ikke, hvordan den her landmand er helt sikkert grinen af mig. Sådan en ting. Nå, du er så dusk. Du ved jo, jeg kan lide mine børn. Selvfølgelig ved jeg det. Og det er der vel ikke nogen, der ikke kan. Groft set. Jeg kører rundt med nogle mulige eksempler på, at forældrene måske, de blodforældrene, ikke kan lide dem. Det er ikke fordi, at de ikke kan lide dem, men situationen er bare, ja, jeg ved ikke, hvad jeg skal sige. Det er jo udsatte børn. Det er jo børn, der har brug for støtte og hjælp, og samtidig så har de nogle bogstaver, de går og slår sig med, som man siger, nogen siger, de er udviklet på grund af traumatisk eller en traumatisk barndom, eller en episode, eller et eller andet. Så jamen, jeg ved det ikke. Jeg ved det simpelthen ikke, men jeg ved i hvert fald bare, at det er noget pøls, og de stærkeste børn, de er uheldige, og bla bla bla. Gud, jeg glemte at kigge efter hende, fordi jeg sad og skraldgrinede sådan. Men jeg var på vej over for at hente mine pensionister, og jeg havde den der skraldgrinende episode der også. Jamen, det er bare samtidig, skal man være der, det ved jeg godt. Og andre gange, jeg tror på, at der er nogen af jer, der kender de her oplevelser her med, at man kører samtalen videre for sig selv. Og så kommer de der spydige bemærkninger, de der sjove kommentarer, de der indfald. Og det, det egentlig drejer sig om for mig, grunden til, at jeg kører den videre, det er jo fordi, at jeg et eller andet sted godt kunne have tænkt mig at få ham til at grine, så han havde fået en god morgenstart, en god morgendag, en dum joke at fortælle videre. Ej, nu skal I høre, hvad ham der buschaufføren, taxichaufføren, hvad de nu kalder mig, de der skibe, det godt er. Hvad han sagde til mig her i morges. Ej, jeg siger, det var faktisk lidt forrygt, men nu kender jeg ham, så det er okay. Eller hvad han nu kunne finde på at sige, ikke? Eller er der syg bolden? men ja, det var simpelthen bare, jeg synes, det var møgskæg. Jeg synes, det var meget sjovt, da jeg kom på tanken. Og det kunne bare være sjovt at have sagt det til ham. Så skulle du tænke, når du har sagt tingest i hende, at du havde for mange børn. Du har ikke har tiden. Ej, men så fik vi trillinger. Det er det, jeg siger. Du skulle holde den der stikke jav tus i buksen, og i stedet for det pjat, du har gang i der. Hvad skal du helt ind på midten efter? Du ser jo sådan noget. Midten, det er lige så meget min, som det er din. Lad os lige se, hvordan går det med brændstof ind. Jeg har en stjerne. 9,2. Ja, det er ikke det bedste, vi har gjort på en fredag. Men okay. Jeg har ikke sådan kørt og holdt øje. Gjorde lidt i starten efter, hvad var det? Efter 12 km på ruten eller sådan noget. Så kiggede jeg lige og tænkte, okay, det ser okay ud. Jeg lagde ikke mærke til, hvad jeg stod på 9,0. Nej, jeg kan ikke huske det. Men jeg bemærkede, at jeg havde stjernen allerede der, og så havde jeg bevaret den. Så det synes jeg faktisk er lidt fedt. Jeg kører op og henter pensionister, så ses vi senere. Og der er to ture, eller der er en tur med opsamling, når jeg kører min pensionister, så vi skal ikke direkte på værkstedet, hvilket jeg troede. Jeg har ringt til Yberfyrsten og sagt det, og Yberfyrsten han tog det meget afslappet. Ja, men altså. Så sagde jeg, hvor lang tid tror du mekanikeren tager om at skifte dæk? Eller gøre det, han skal gøre? Fordi at, hvis min tur den tager 37 minutter, og han tager en halv time, og så har jeg kvarter, så når jeg ikke hjem til min pause. Og så må du sgu så tage. Det er bare ærgerligt. Jeg kører, når jeg kører, og jeg kører sådan det. For jeg forsøger faktisk at spare brændstof, dog. Skib og skræk. Det tager lidt længere tid om at køre fra A til B, men det er godt for pengepunkten. Så sparer jeg brændstof igen. Det lyder ikke godt for motoren. Nej, det er ikke det, jeg tænker på. Det, jeg tænker på, det er brændstof. For jeg tanker hver dag,
og jeg kan se en forskel. Jeg kan bare ikke huske, hvad mandag sagde. Nå. Jeg vil smutte. Vi ses senere. Hvis der er et sted, jeg hader at kigge hen, så er det vognportalen. Hvorfor? Fordi vi får altid at vide, at kigge ind på vognportalen. Når man så kigger ind på vognportalen, så kan ting stadigvæk nå at ændre sig. Og nu har tingene ændret sig. Jeg har trykket en ny tur. Jeg forventede, der kom en køretur ud, hvor jeg skulle samle to personer op og sætte dem af totalt lokalt. Nu har jeg trykket to gange på den grønne knap. Der er ikke kommet noget ud. Überfyrsten ringede så og sagde til mig, mens jeg er ude og køre med de her pensionister her, om det der med værkstedet, det dropper vi lige, fordi der er ingen på værkstedet. Nå. Så den tager vi lige på mandag. Så må vi jo tage den på mandag, hvis det er bedre der. Hvis der er mulighed der, så tager vi den vel bare på mandag. Nu kører jeg hjem her. Og den siger 8,9 lige nu. Jeg er sådan den sødeste pensionist til at se her. Hun er gammel postdame. Og hun har gudjømme også været på brændstofkursus. Yeah! Og så sagde jeg, ej hvor fedt, så har vi noget til fælles. Woohoo! Så bare totalt best buddies og venner og for livet. Oh my god! Så rullet nu. Hun har været mest jyske tørre huber, det. Det er bare så godt et eller andet sted. Og i dag fandt jeg faktisk også ud af, at jeg har noget til fælles med ham, der sidder bag. Han er gammel fotograf. Han har taget uddannelsen fotograf. Så det var faktisk lidt en optur. Så blev jeg sådan lidt... Ej, og jeg var bare så interesseret i billeder og sådan noget. Men han har taget mest portrætfotos af folk, der kom ned i hans butik. Så jeg var sådan lidt... skal jeg lige vise ham mine billeder? Har vi tid til det? Kan vi lige nå det? Det er også nogle små billeder. Han har ikke brillerne på, og det er også noget værre noget det hele. Ja, det er også rigtigt. Så til højre med det igen. Og så kørte vi over og hentede hende den anden, og så fandt jeg ud af, at jeg havde brændstof. Besparelseskursus med hende. Ej, hvor fedt. Jeg synes bare, sådan er det fedt. Lige at finde ud af, hvad er du egentlig til fælles med dem, du egentlig kører med. Og så punkede jeg højt så helt vildt, for så lå vi på 9,1. Så lå vi på 9,0. Så lå vi på 9,1, så lå vi på 9,0. Så røg vi helt ned på 9,8. Nej, 8,8. Er det 9,8? Wow! Op ad det gik. 8,9. Og så var sådan... Oh my god, det er for vildt det her. Synes du ikke også det? Nej. Okay. Hun er simpelthen så... hun har sådan en jysk tør humor. Og hun er mega god til at holde masken. Som I er sindssygt god til at holde masken. Hun kan bare have det mest pokerface bare sidde. Men indeni, så griner hun. Eller så græder hun. Det er to valgmuligheder. Fordi jeg havde virkelig dårlig humor i dag, så jeg har ingen humor. Har I ikke haft humor inde ved posten? Nej. Nå ja, nej, I har selvfølgelig sendt den med posten. Så sad hun bare. Hun er fuldstændig ligeglad tør. Jeg kan smide hvad som helst i hendes retning. Men hun har det. Ej, lige en gang imellem, så knækker hun lidt. Men hun er ikke meget for at vise det. Altså, det er sådan noget med... Du skal virkelig se mimikken i hendes læber. Det er småtingsafdelingen, du skal kunne nå at fange. Det er helt åndssvagt. Hun er altså godt nok lidt en lille sjovere, synes jeg. Og jeg kan virkelig godt lide hende. Så har jeg sådan en frøken forsigtig. Hun har så brækket hoften lige i øjeblikket. Det er sådan mega trist og surt og synd og alt muligt. Og mega øvbøv. Og så har vi Rappen Skralde. Det er hende, der gerne vil bestemme. Og det er hende, der gerne vil fortælle, hvordan landet det skal ligge. Og det er sådan, det er. Og hun var så syg i dag. Men det er som regel hende. Hun er gammel skolelærer. Ja, det er altså lidt sjovt et eller andet sted, at de har den her... Trods de ikke er i faget længere, så husker de det stadigvæk. Og hende her Rappen Skralde her, hun vil simpelthen bare så gerne bestemme. Og hvis du nu tog den der sat derover, så vil det være meget bedre. Hvis du nu fjerner det, du har til at ligge hernede, så vil du have nemmere ved at gå udenom. Det kan da godt være nemmere, men jeg prøver at se de her lange skridt, jeg har. Jeg prøver hele tiden at finde noget positivt, så hun ikke kan komme efter mig. Hun er aldeles ikke enig med mig. Og min latterlige glade humor, den skal jeg næsten bare tage og pakke sammen, og så putte den ned i tasken. Og så kan jeg pakke den ud, når jeg kommer hjem. Hun har ikke sluppet en skolebøn, det kan jeg godt sige. Og hun har ikke sluppet en pegepinde i hvert fald. Og slet ikke spanskrør, der var en. Tak. Altså, jeg tror ikke, hun har sluppet en spanskrør. Jeg tror, hun er så meget fra den gamle skole, at det gjorde man dengang. Hun er nogen af 80-90 år eller sådan noget eller andet. Krumrykket gammel kuren. Lidt mindre snakker om min pensionister. Jeg er på vej hjem af. Jeg vil hjem og se, når jeg hører fra nogen som helst. Überfyrsten eller indtil eller et eller andet. Det må vi se for. 8,8. Fedt, man. Vi nåede lige at få den med. Woohoo! Vi ses senere. Yeah. Og den svin der. Så er en kraft, det er Michael igen nu. Så er dem tyske i min automobus. For helvede! Gider jeg ikke det der Deutschen Demokraten, vi får starten af det skidt i salaten. Jeg har kraftig helvede, fuck. Hvad er stiskoen?
Jeg har været inde på vognbetalen. Jeg, fordi jeg skulle lige kontrollere noget som Überfyrsten. Jeg ved godt, at Überfyrsten han har styr på det, men det er jo ikke ens betydning med, at jeg har styr på det. Så jeg var bare nødt til at tjekke op på, hvorfor beder Überfyrsten mig om at tage 140-13-55. Det er simpelthen fordi, at jeg kører ikke den lille fyr i dag. Så det er trist. Det er trælst. Det er ikke fairest, men det er sådan, der. Så ham kører jeg ikke i dag, så ham kører vi, så ham lader vi bare være. Lige nu er jeg på vej over efter en tur, som NT har lagt ind lige efter min pause. Og det er totalt lokalt lige herovre ved kropsvrideren. Blinker du, eller hvad gør du? Okay, du blinker faktisk. Nå, okay, ja, det var sgu ikke til at se. Ja. Nå, jeg vil smutte over og hente den her kunde her. 60 km i timen, skipper. 60 km i timen. Ikke det, du har gang i der. Det er alt for stærkt. Det går alt for stærkt. Det skal da godt, jeg ikke skal op til dyrlægen i dag. Der kan man sgu da ikke komme ind. Der har de simpelthen lige valgt at sætte en afspæring op, du. Fordi der skal asfalteres derhen et eller andet sted, du. Jeg er fremme, og lige om lidt så vælter der en eller anden gammel kurne ud af den dør. Nej, det er næsten sikker på, for det har gjort før. Jeg har kørt denne tur til lokal til Haverslev. Det var ikke min lille lokaltur, og det var heller ikke min lille fast lokaltur. Det var bare én lokaltur. Jeg har mistet den tur der med hende kl. 14, den vi plejer her om tirsdag og torsdag. Den har jeg mistet. Eller også er det, fordi hun er gået på sommerferie. Jeg ved det ikke. Jeg er på vej over efter min pensionister nu her, efter jeg satte den tur af. Så jeg er på farten igen. 70 km i timen, Brian. Fanden går det ud på? I de hvile. Hvad siger klokken? Jeg siger 19. Ja, så må jeg da vist være lidt bagefter. Er jeg ikke lidt bagefter, så? Hvornår synes de, jeg skal hente derovre? De synes, jeg skal hente derovre 12.30. Nå, så må det nok passe. Jeg sad lige og spekulerede i, når man nu tager sådan en video og laver den hen over en hel dag, som jeg jo netop gør, og ikke bare en specifik oplevelse. Altså en tur i Randers Regnskov, eller en tur i Jumboland, eller en tur i Bonbonland, eller en tur igennem en lastbil, eller en tur i vaskehal. Altså, det er jo fordi, jeg laver noget specifikt, så derfor er den jo ikke baseret eller drejet ned til den ting som sådan. Mit omdrejningspunkt, som der er en, der er så sød at sige til mig. Mit omdrejningspunkt er jo sådan set mit arbejde. Ud fra det, der øsler jeg tanker, idéer, livshistorier og hvad der tilhører. Samtidig så sidder jeg så også og tænker den her tanke. Fordi jeg er jo på arbejde en hel dag. Og henover den her hele dag, der når jeg at tænke en masse tanker. Som for eksempel den der med i morges. Ham fyren der skulle lave med at stikke tistrollen i hende pigebarnen der. Mine pensionister, der har deres egne oplevelser. Mine tanker, der går en vandring. Jeg når også gisse mig at tænke en del hen over sådan en hel dag, og især når man sidder herude på landevejen. Når jeg ikke snakker til jer, så hører jeg en musik, eller så sidder jeg og tænker tanker. Det er ikke fordi, det er forfærdeligt eller frygteligt eller noget som helst. Det er bare, jeg skal bare huske at have med i betragtning, hvis man sådan ligesom sidder og tænker, hvorfor jeg egentlig er så flyvsk i min historie. Men historien i sig selv er jo sådan set mit arbejde. Det er ikke altid arbejdet, der sådan helt dybt specifikt baseres på, men det baseres omkring. Det baseres på mit arbejde som drejepunkt. Og ud fra det, der spinder så alle de her forskellige oplevelser, tanker og sådan nogle ting og sager, jeg skal igennem i løbet af sådan en dag. Sådan så hvis I sad og undrede jer over, hvordan skal jeg kunne holde hovedet og hale i halvdelen af det, der foregår i løbet af sådan en dag? Jeg skal have en pind og papir, det er helt sikkert, hvis jeg skal kunne holde styr på noget som helst overhovedet der. Fordi jeg har siddet med nogle tanker derhjemme. Det skal jeg lige huske at citere, det skal jeg huske at citere. Og det har jeg bare ikke fået sagt til jer, eller det har jeg ikke fået gjort noget ud af. Det er eddermame, det er trælsen noget. Vi har lige nogle vejarbejdere, men jeg er på vej over for at hente en pensionist, og det gør jeg med det samme. Jeg har fået turen til Arden i stedet for, så den tager vi og kører, når vi er færdige med pensionister. Og så er der Skørping Skole efterfølgende. Så det synes jeg, det er for i dag. Så jeg går ud fra, at Überfyrsten har lagt lås på mit vognløb. Det tænker jeg i hvert fald. Nej, det har han ikke. Han har lagt en privat tur ind. Det er rigtigt, ja. Vi ses. De er lige der, pensionisterne. De er lige der, pensionisterne. Og der er den 23, vi skal først hente 30, så vi er 7 minutter foran, jo. Og han stikker af nu. Han har kun lige fået dem sparket ind, og jeg er stadig med os. Nå, men så må han nok også hellere få... Han siger så der pænt der og venter, den bitte rul på hjul, fyr, der er nye bagved. Nå. Jeg har samlet pensionister op, og jeg har sat pensionister af, og lige nu er jeg på vej over mod Arden, fordi jeg har den 140... Vognløb 140. Kan du se, at jeg får fingeren? Nej, okay, det er en kvinde. Okay.
Det er rigtigt, ja. Der var noget med en nøgle der. Nå. Den, jeg var på værkstedet i går, hvor den skrev noget på tysk. Og så sagde jeg det til mekanikeren. Så gik jeg væk fra bussen med nøglen. Jeg havde ikke låst. I bare væk fra bussen. Så kommer vi ud i bussen, og så åbner han døren, og så kommer nøglen efterfølgende. Han sætter den ned i den her tændingsdims hernede, der er nedenunder. Og derefter så snakker bussen dansk igen. Jeg er nu en tysker tilbage igen. Og manden, der sidder hernede bagved, kan huske 2. verdenskrig. Han kan huske, at britterne stod og sang Run, rabbit, run, rabbit, run, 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 og et eller andet. Og det er det, han kan huske. Han kan ikke huske, hvad sangen hedder. Han ved ikke, hvad sangen hedder. Og så stod jeg sådan lidt og tænkte, det var da mystisk egentlig. Men den havde melodi af hele pivetøjet. Pointen er bare, min bus, den snakker tysk. Og jeg tror lidt, han har smittet den. Fordi det var tyskerne, der smuttede hjemme, ikke? Imens de råbte run run, eller sang run run, eller run rabbit, run rabbit, run run run, run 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 run. Og jeg var så sikker på, at den han egentlig sang, det var den der. Den hedder, gem et lille smil til det bliver grove, lige nu er himlen klar blå. Wow wow wow, med klatter på. Lad os klatre. Men jeg er på vej over efter skolebørn over i Arden. Og der har jeg altså rimelig god tid, fordi jeg skulle vist nok først have været færdig med pensionisterne 21. Hvis vejret det bliver ved med at holde sådan her, så kan jeg få klippet mit græs i dag. Hvad siger den? Den siger 19 grader udenfor. Ji. 19 grader, det er guf. 19 grader, det er. Bare solen ikke skinner. Jeg smutter over hen til børn. Vi ses. Højst sandsynligt, når mine 15 unger skal hjem igen. Det danske sprogen gewesen er tilbage kumpen, ja, in der fyrten gespryten in det display gewesen. Fedt, mand. Det kan vi se, hvor godt det går. Det har jeg ikke kunne se de sidste mange kilometer. 8,9. Ej, jeg vidste ikke, hvor langt vi har været nede. 8,9. Nå, det var træls. Jeg havde håbet på, at vi var nede på 8,7. Jeg har kørt de der børn over for Arden af. De var jo helt forfærdelige. De var helt mærkelige. Så er der nogle af børnene, der spørger, hvorfor har du videoudstyr herinde? Og han har ordentligt købet selv siddet og sagt, nå, er det en af det, sidder du og ser ind i dine vlogs? Hvorfor har du videoudstyr herinde? Sidder du og ser ind i dine vlogs? Han startede med at spørge, ser du ind i dine vlogs? Og der tænkte jeg så sige, nej, det gør jeg ikke. Jeg sad så Christian. Og så sagde han, nå. Og så senere så spørger han, hvorfor du videoudstyr herinde? Jeg forstår det simpelthen ikke, hvad der gør med sådan et barn der, når den gør sådan noget. Så er det sidste tur, og så er der weekend. Og så er der party-warty i morgen. Og det bliver bare fedt, så skal jeg dele lige med fuld, så er det basker. Så er det rabatter, så er det batter, så er det patter. Ej, det må man ikke sige, Brian. Ej, det er også rigtigt. Ej, det der, det hjælper selvfølgelig heller ikke lige på brændstof. Det var ikke sjovt. Så i morgen skriver og så spørger ham, hvornår han har tænkt sig at komme forbi i morgen. Og lige se, om han kan få mig med. Der er en eller anden, der har fået en opsamlingsplan af en 3-4 mennesker, tror jeg. Mig, inklusive 2 andre eller sådan et eller andet. Så er det bare til fest. Men jeg skal have lavet bur til Kirsten. Jeg skal have pakket mine drikkevarer. Jeg skal have dem kølet ned også. Jeg synes lige, der var en masse ting, jeg skulle gøre. Jeg synes, et eller andet sted, så synes jeg bare, tænkte lige pludselig ud af det blå-agtige hopper så op ind i mit hoved, som om Gud, jeg skal egentlig meget. Jeg er langt bagefter. What dalen du er du? Men jeg har jo hele dagen i morgen til det. Der er en, der gjorde det samme nummer over for mig, som jeg lige har gjort over for en anden. Jeg forsøgte jo så at tage den indenom, men det kunne personen jo så ikke give mig plads til, fordi personen valgte jo så, ja, næsten at mase mig ind. Nå, det var lige meget. Vi overlevede alle sammen. Det var fedt. Tilbage til det, jeg er i gang i. Det var... Jeg synes, jeg har en masse ting, der hopper sig op, og jeg har en masse ting, jeg skal, men i princippet, så har jeg det meste af dagen til det i morgen. Jeg bare stod tidligt op, jo. Vi var nogle af de sidste, der gik fra festen sidste gang. Og jeg ved, at Kirsten, hun skal være alene hjemme. Så spørgsmålet er, hvordan og hvorledes. Altså, hun kan nok godt gå alene, men det er jo ikke fedt at gå alene i 8 timer. Og alle de der godbidder, alle de der ting, som jeg plejer at gøre for hende, som gerne skulle gøre hende mentalt træt og noget, det er faktisk ikke sundt for hende, det jeg har gjort. Den mængde, jeg har gjort det. Fordi jeg har lavet alt for meget, og det giver hende bare stress i stedet for. Hun har en masse, hun skal nå, men hun når det jo så rigeligt. Hun har jo hele... Det er bare det, dyret ikke forstår. Dyret forstår ikke, at den har 8 timer til det. Slap nu af, bliv træt mentalt, og så giv dig kast med den næste, når du er klar. Nej. Det er det hele. Der skal bare ske en masse. Og så sidder hun der de næste 7 timer. Dumme dyr. Tag det roligt for helvede. Ej, er det most, ikke? Er det most? Nå, jeg kører op og henter mine skolebørn op på Skørping, og så ses vi, når de er afleveret.
Så er det sådan, at jeg bare lige hjem, og så er det sådan, at jeg bare lige weekend, og så er det sådan, at jeg bare lige går ned og bare lige seng, og så er det sådan, at jeg bare lige går ned og morgen, og så er det sådan, og så fest, fordi så kan jeg bare sove til morgen, til når jeg skal til fest. Det er jo problemet, det er smart. Jeg bare sove fra nu, og så til når jeg skal til fest, ikke? Det er mega smart. It's ultra smart. Like, okay. Jeg har samlet alle skolebørnene op, og sat alle skolebørnene af, og nu er jeg på vej hjem. Og jeg tror på, at det holder tørvejr til klokken 22, var der en, der sagde. Men der begynder aftendukken jo allerede at falde. Så for mit vedkommende, så gælder det sådan set bare om at blive hurtigt færdig, og så gerne inden 20 vil jeg gerne være ude og slå græs. Så jeg kan få slået det sidste og få det smidt op i traileren, trillebørn, så den er klar. Hold op. Jeg spørger bare, hvorfor gjorde man det ikke i første hug? Jeg ved godt, det var lidt provokerende. Jeg skulle egentlig holde tilbage og alt muligt andet. Man! Jeg så mit snit, og jeg tog mit snit, og så var der mit snit, og det var mit snit. Snit lidt, lidt. Bum, bum, bum. 8,9. Yeah! Og den er faktisk ligget stabilt der. 8,9. Efter den ramte 200. Så de sidste 37 km, der har jeg sådan set kørt. Jeg har kørt pænt, og stadigvæk tænkt over, hvordan jeg har kørt. Men jeg har gasset op for ikke at være til gene for folk, når jeg kommer ud i trafikken. Så på den måde, så tænker jeg sådan set, hey, det er fedt. Det er fedt, det er fedt. 8,9, det laver en god statistik. Hurra for mig. Så skal den have nogle taste, den hæk. For satan, da. Og det er godt, man har værktøjet, siger Nabu. Og jeg skal slå det græs der. Og jeg giver ikke det der Sankt Hans, men nu kan jeg se naboen, han står med sin Sankt Hans derovre. Sådan der. Det var faktisk dumt. Jeg holder ikke lige. Hvorfor holder jeg ikke lige? Nu ender jeg med at ødelægge den her statistik der. Godt. Nu kører vi lige ind, ikke også? Du kører lige ind, Brian. Kører lige ind. Kører lige ind, gamle dreng. Du kan godt. Kører lige ind. Fordi så har jeg lige meget plads på hver sin side af bussen. Fordi jeg skal jo op og bakke op og have fat i traileren her i weekenden. Så skal jeg også gerne kunne få bilen ud, ikke? Den kan alligevel noget, og jeg har nemlig også en stangfætter der. Og jeg har en nabo, han render rundt og reklamerer konstant med, at hans... Den kan tage 12 mm. Altså en fingers tykkelse, ikke? 12 mm. Jo. Jeg har da også en grensaks, der kan tage, og jeg har sådan lidt, altså... Kommer det an på, hvordan ens hæk ser ud, hvis det alligevel bare små spidser, spirevipper og udskud og sådan noget, man går og tager med den der kan tage 12 mm. Så er det jo overflødigt et eller andet sted. Hvorimod, hvis du skal have klippet din hæk ned, og du kommer ned og møder de der 12 mm, så er det rart nok, at den ligesom bare kan æde dem fuldstændig. Men den larmer hver gang, han klipper den der hæk der. Det er forfærdeligt. Jeg bliver irriteret. Jeg bliver irriteret og frustreret. Jeg tænker lige, at jeg skal have lidt legetøj med. Har det noget for skade? Nej. Hvorfor egentlig aldrig tjekket på det, før jeg puttede den her ud? Det var det, jeg gjorde med hækken deroppe af sidste år. Der gik jeg pelset den helt ind. Den skal vi også have med. Jamen, det er utroligt. Jeg har mere legetøj, jeg kæver efterhånden. Jeg ønsker dig en rigtig, rigtig god mandag. Og jeg ønsker dig en fortsat god mandag. Og jeg ønsker dig en brandhamrende god anden dag, hvis du ser det her på et andet tidspunkt. Og hvis ikke, så ønsker jeg i hvert fald mig selv en knaldhamrende fed weekend. Med noget havearbejde, noget redigeringsarbejde og noget drukarbejde. Er der noget, der hedder drukarbejde? Det ved jeg ikke. Men nu er der. Der er lige blevet drukarbejde og så havefest. 5 timer, 15 minutter. 45 km gennemsnitshastighed og 237 km med en 8,9 liter per 100 km. Jeg overvejede faktisk også, om jeg skulle nulstille eller resette den hver gang, at jeg kom til fredag. Kan jeg huske det så? Resette den hver gang, jeg kommer til fredag. Så tager vi hul på en ny uge, og så er det i stedet for at tage dage, så tager vi uge. I don't know. Det kunne da også være en ting. Mit navn er Brian, og det her er den danske brumbasse. Tusind tak, fordi du kiggede ind og holdt den flyvende. Moin!